jeg tror også, Jokke har også fundet nogle sjove ting. Ja, ja, men faktisk en af dem, jeg har fundet, den er blevet stjålet af Her Går Det Godt. En af dine emner? En af mine lokalavishistorier, den er blevet nappet af Her Går Det Godt. Selvfølgelig. Så. Men faktisk, vi skal jo næsten introducere det først, inden vi går i gang med alt muligt. Ja, ja, vi skal jo interessere alt og hele konceptet og sådan noget. Ja, det er vi nødt til. Jamen, skal jeg bare starte ud så? Ja. Jamen, det. Ja. Hvad så sammen? Velkommen til første episode af Brune Op. Mit navn, det er Jakob Krul, bedre kendt som Jax. Foran mig sidder Jakob Knudsen, Jaxak, og ved siden af mig sidder Frederik Abelgaard, DJ Fred. Vi er tre drenge fra Aalborg, oppe i Nordjylland, og vi havde egentlig snakket om, at vi skal have mulighed for at kunne waffle om alt mellem himmel og jord. Hvis I ikke ved, hvad waffle betyder, det er det ord, vi bruger, når det er, man bare snakker for at snakke. Så vi tænkte et podcastformat, hvor vi bare kan, du ved, snakke derudaf. Også fordi jeg laver selv noget livestreaming, så sidder og snakke. Det bruger rigtig meget tid på, at man er sådan at kunne fordybe sig i nogle emner, eller snakke om et eller andet. Det kunne være fedt med det format her. Men jeg tænker lige, drengene måske lige kan lige introducere sig selv, hvis det er. Jamen selvfølgelig. Konceptet her, det er japansk-mexikansk fusion. Så vi serverer et par retter, der involverer teriyaki og burritos. Men nej, udover det, så er mit navn Jakob Knudsen, også kendt som JK. Bedre kendt som JK faktisk. Eller Marks ven, eller Jacks ven, eller ham der fra videoen. Og det er egentlig det, som jeg kommer fra Waffle. Fortæl lidt om nogle gode historier, vigtige historier. Vigtige historier for rundt omkring i landet. Også udlandet, nogle gange. Vilde ting sker i Estland lige nu. Bare i Estland? Ja, ja. Men ellers så ikke så meget her. Men jeg vil gerne sende jer videre selvfølgelig over til Abelgaard. Du koder også til daglig. Koder til daglig, ja, men det er et nyt job. Det er ikke skide at gøre. Ja, det er nyt. Nej, det er min nye job. Det er nyt job. Jeg har allerede sagt op, før jeg startede. Det er på pilotafsnittet. Ja, jeg spiller også FIFA en gang imellem. Okay. Hvis I kender mig derfra. Men Apple. Ja, Fred, Apple, Frederik, mange navne. Jeg er fuldtids jurastuderende til daglig. Så som introduktionen lige revealed lidt, så bliver jeg også kaldt DJ Fred. Oi. Det er fordi, at DJ ved siden af, det er lidt en lidt kontroversielt sammensætning. Jeg tror faktisk... om 5 år, der tror jeg faktisk, jeg er en af de eneste stående DJ-advokater i samling. Men ja, jeg synes, at det her det var et meget interessant projekt. Og så jeg faktisk lige nævne, på AH, der gik forbi Limfjordsbroen, og broen, den var faktisk oppe. Det var derfor, jeg også kunne komme for sent, sikkert. Ja, præcis. Broen var op. Broen, den var op, og det er det er fordi, at vi tænkte sådan lidt sådan et podcast-navn. Altså, hvis vi skulle bruge et navn, som ikke bestemt, hvad fanden vi skulle snakke om, fordi vi kan ikke sidde og hedde et eller andet musikpodcast, så kan vi kun sidde og snakke om musik, og vi kan ikke sidde og være waffle-podcasten, så skulle det handle om madopskrifter på vafler. Vi skulle have et eller andet sådan navn, du ved. Ligesom Her Går Det Godt, ikke? Lige, hvis man skal have et navn, hvor man bare kan snakke om alt. Men jeg regner med, at podcasten handlede om bror. Jeg har skrevet en citering om hængebror. Hængebror. Både de gamle dage og de nye. Jeg kunne også rigtig godt tænke mig, at vi tager 2,5 times afsnit om Storebælt. Altså her 45 minutter om Golden Gate. Så ja. Nej, og så for at komme tilbage til sporet, så er faktisk sådan et lille twist til den her. Det er, at vi er faktisk live på noget, der hedder Twitch. Det er sådan en online stream platform. Du kender lidt ligesom TV2. Der sidder vi jo faktisk live lige nu. Det vil sige, at folk derude, de kan sidde og komme med indslag. Eller input til, hvad vi skal snakke om, men det tænker kun noget, det vil gøre en gang, men nu tænker vi sådan pilotafsnittet, det sidder vi lige og streamer, også så vi kan optage det, fordi det vi sådan lidt har tænkt os med den podcast her, det er, at vi vil rigtig gerne have lavet noget videomateriale, fordi jeg ved i hvert fald selv, at jeg synes podcastformatet er fucking nice, men det er ikke lige altid, man har tid til at køre en halvanden time igennem, så måske at vi sidder og snakker omkring et eller andet relevant, det kan være, hvad vi lige synes om coronanedlukninger i byen, eller et eller andet, det kan vi lige bruge sådan 5 minutters klip på at snakke om, og så kan vi smide op på YouTube, og så kan vi ligesom tage det som en lille bid frem for at man er nødt til at sluge 1,5 time ad gangen. Præcis. Så det var lidt det var i hvert fald lidt min tanke. Og jeg har faktisk selv skrevet nogle ting ned, som altså vi er fuldstændig det skal du huske bare være bunden ærlig. Der er ikke nogen grund til at være mere professionel end det egentlig er. Der er ikke nogen af os, der har lavet podcast før. Jeg har haft et podcast forløb i kommunikation og IT på ATX. Ja, ja. Det er det tætteste jeg har været på. Ellers har jeg bare streamet og waflet, men jeg har sgu ikke været i gang med nogen podcast. Så hvis I synes det måske flowet virker lidt mærkeligt eller sådan noget, der er så lige noget vi skal vende os til. Jamen, altså, jeg har faktisk podcast allerede. Du har? Ja, jeg har lavet et, og det var 1,5 år siden. Det hed Ghoul Hunters. Det var et podcast, jeg lavede om at jagte spøgelser i de dybe skove i Japan. der er ikke så mange, der lyttede til det, men jeg var meget interesseret i det. På dansk? Nej, på japansk. Jeg kan ikke snakke japansk, men det er fint. Men, okay, men nej, altså sådan første danske podcast. Jeg har set mig om et år på Demo, men ellers så... jeg er spændt på det her. Hvorfor på Demo? Åh, Jesus Christ. Jeg, har faktisk også 10 minutters fame/erfaring fra ANR. Jeg har engang stået
inde ved det nordjyske medie, der ligger her i Aalborg. Ja, ja. Jeg har engang stået i deres studie, fordi jeg er på rundtur. Så har jeg engang stået i deres studie, og så lige pludselig melder ham radio, men jeg kan ikke huske, om det er dem. Det var i hvert fald ikke Johnny Gade. Nå, men er blevet ikke optaget i Jørgen? Nej. Det tror jeg. Blev ikke produceret derop? Det ved jeg ikke. På det her tidspunkt, der var de i hvert fald i Aalborg. Ja, okay. Ude ved de der nordjyske medier. Ja, ja. Det, det er ude ved Circle K. Ude de der otte rundkørsler. Det var ham, der står og siger, og nu kommer der stor mand med Tobias Sarim og Andreas Oddbjerg, og så sætter han på. Ja, ja. Men så imens jo på rundvisning inde i studiet, hvor han står og laver det, så melder han bare, vi live, så lukker han døren, og skulle bare være stille. Og så stod han, han og waffler eller, om dagens navn, du, eller andet, der startede med S, så skulle man ringe ind, hvis man hed Sofie eller sådan noget. What the fuck? Ja. Så det er ikke sådan en podcast. Meget ægget oplevelse. Ej, det er ikke... det er på en eller anden måde en live podcast, men det skulle ikke være sådan alle gange. Fordi det, vi også har gjort, det er, at vi har købt... Jeg har købt 4 mikrofoner. Vi har købt et lydkort, og det køber batteri, hvilket vil sige, at vi kan basically optage det episode på Fregatten Jylland. Mm. På en bro. Ja, uden den er op. Eller hvis den er op. Vi kan sidde på top, mens den er op. Det kunne være spændende. Ja, eller... I tre festivalstole ved enden af gaden, når de åbner. Ja. Vi har faktisk tænkt over, at så snart... Jeg tænker, så snart gaden åbner, vi skal lige fyre en episode ned ved Sveje, hvor vi lige sidder udenfor, og så lige, du ved, har stemningen i baggrunden. Jamen, det er jo hele grunden til, at det setup, vi har købt, eller der er blevet købt, det er det setup, som det er. Det er, fordi vi kan tage det med, uanset hvor vi finder os. Vi kan sidde for et klap sammen på op for enden af gaden, eller inde på Sveje Gruse, eller i din mors hæk. Men altså, ellers så... Toxic. Toxic. Wow. I din mors seng. Det var også en mulighed. Jeg ved, der er plads til mange. Ja. Nå, men... jamen, ellers så er det bare... Altså, det bliver super spændende. Nogle bruger en gang imellem, men ellers så handler det mere om, hvor er vi henne? Hvad skal der snakkes om? Det ved vi ikke helt. Men vi ser, når der kommer. Det er det. Og der er også mulighed for igen at få gæster med, hvis der er nu, vi er et eller andet sted i København, hvor vi lige har mulighed for at snakke med en eller anden sej person i 2 timers tid, og vi lige er samlet, eller bare en. Altså, det er ikke nødvendigvis et format, hvor vi alle sammen skal være her. Det er bare sådan, altså, der skal i hvert fald være en eller anden dialog, så der skal i hvert fald være 2 mand på hver gang. Fordi man kan sige, at JK, han er jo... du starter på fuldtid til marts. Yeah. Og Fred, han er også jurastuderende. Så det er ikke fordi, at... og jeg laver fuldtids YouTube, så det er ikke fordi, alle har mulighed for at være på podcasten samme tid, samme sted måske. Hvis det er Aalborg, burde det ikke være noget stort problem. Det er også derfor, vi laver lidt som et Aalborg-koncept, broner op, men vi kan tage andre steder hen. Jeg tænker, vi kan tage en frokostpause en gang imellem eller sådan noget. Det kan lige sidde i kantinen måske. Ja, kantinen ude på uni. Ja. Så sidder derude. Det er faktisk noget af et sted. De tager hele... Det er faktisk godt emne. Jeg vil sige, de tager hele 30 kroner for en vitamin vel i kantinen på et offentligt uddannelsessted, hvor de udmærkende ved, at vi alle sammen, vi render på SU. Ja. Har du set, hvad det koster? Den koster 10 kroner nede i den lokale kvikker. Jeg vil sige, nede i Tech College har fuldstændig ukåret den vildeste kantine i hele Nordjylland. Altså, det er sådan noget, du betaler 25-30 kroner, og jeg ved, ude på HHX, der er det, man vejer sin mad i kantinen, gør man ikke det? Jo. HTX der, du tager 25-30 kroner, får nogle tallerken, og så er der sådan noget, så er der måske et stykke kød, og så 2 stykker, eller sådan 5 kartofler, eller sådan noget der. Men så fyrer du bare op med sovs, og du fyrer op med ærter, og majs, og salatbarn derover, og så er der sådan 25-30 kroner for en plade. Det er sat med. Det er god value. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er ude som, by the way, til jer derude, følg Brune op ind på Instagram. Ja. Den vil vi også gerne til at bruge. Brune er op. Er der er ikke rigtig noget derinde, men den eksisterer. Der er 50 følgere på, eller så allerede. Oh. Ja, folk de har stalket. Ja, det er det. Så det er god lige. Men jeg ved ikke, JK, havde du nogle ting, vi skulle snakke om? For jeg har også nogle ting, vi skal snakke om, men det... Jamen, jeg tænker da helt klart, du bare starter ud. Skal jeg starte ud med den? Fordi mine historier, de er måske lidt mere vigtige. Og så kan vi lige starte ud med en let historie som din, og så kan vi køre ud på mine vigtige historier. Der er altså vigtige ting, der sker her. Den med tuk-tukken også. Åh, ja, altså, Frederikshavn, der er fart på, kan jeg lige sige det. Hold da kæft, mand. Men nej, det jeg gerne vil snakke om, fordi jeg tænkte også, det var et emne, man sådan godt kan... Også fordi nu er vi lige nogle flere. Nu er det ikke kun en side, nu er det ikke kun mig som streamer, der elsker energidrik, der sidder og snakker om det, men nu er vi ligesom 2 andre gutter, der også skal se på det. Og vi har også den juridiske afdeling her på højrefløjen. Ja, med, i hvert fald overvejende juridisk afdeling. Overvejende juridisk afdeling. Men det er hele det her omkring, at jeg ikke må reklamere for Monster, og generelt influencer ikke må reklamere for Botox, hvad er det, solceller, solarie, ja, en gidrik, og... Smøger. Det var vel noget ulovligt. Gambling må de så heller ikke. Der var faktisk en overvejelse, jeg lavede, det er, altså det er jo ret udbredt det her med, at influencer, især Paradise-deltager, de får gratis flasker i byen. Ja. Det må vel falde ind for det aspekt, at det er marketing rettet mod deres følgere. Ja, ja, det er det, men det er heller ikke ulovligt, med mindre de er under 18. Ja, jeg er ret sikker på. Det er det, men vil det så sige, at man skal kigge på ens Instagram-demografi, og så sige, okay, er den under 18, så må du ikke... Altså nu vil jeg sige, nu er jeg YouTuber og streamer, så der er nok hovedsageligt mange børn, der nok ser med, hvis jeg sådan skal være helt ærlig. Men i teorien, jeg tror også mange af dem, der ser Paradise, det er så også børn.
Selvfølgelig også unge mennesker, men jeg tror, det er sådan næsten halv-halv. Det tror jeg helt klart. Det tror jeg 100%. Så man skal gå, og det er også det, der er dumt ved lovgivningen, fordi der står ikke, hvor mange, altså er det en procentmæssig del, er det en 100. del, er det 200, et eller andet? Altså, eller er det vist et barn? Jamen er det et barn, der følger, er det nok, eller skal det være 100 børn eller 200 børn? Fordi kan man sige, har du en kanal på 1000 mennesker, hvis 200, altså 20% af 1000 mennesker, det er kun 200, men 20% af 100.000, det er lige pludselig 20.000. Ja, men det er stadig lige så mange børn. Det er procentmæssigt, ja. Men det er jo flere børn, hvis man sådan... Ja, ja, men stadig også ligesom, hvis det ikke er procentmæssigt, hvis vi snakker 2.000 børn, der følger en med 5.000 følgere, eller 2.000 børn, der følger en med 100.000, der er stadig 2.000 børn, der bliver affektet af det her. Jamen det er det, og det er også derfor, jeg lidt har, altså jeg har sat samarbejde på pause nu, fordi jeg kan ikke rigtig, Monster skal også lige vurdere sådan, fordi deres advokater, de er sådan lidt, altså hvad fanden gør vi, fordi altså, den er ikke til at aflæse den der lov særlig godt. Ja, det er også bøgen, der rammer dem. Altså bliver de ikke også ramt af sådan en 1% af din årlige indtægt eller sådan noget, hvis det går galt? Jamen, jeg tror ikke bøden rammer mig. Det er dem, der ikke må bruge mig som mellemled. Ja. Sådan kan man sige. Det er mig, der har kontakten til de unge. Men det er jo sådan noget 4% af nettoomsætning eller sådan noget. Og sådan en Monster, det er bare sådan en multi-million dollar company. Altså det gør ingen mening. Sælger de Monster i Netto? Netto? Ja, okay. Ja, de sælger Monster i Netto. Jeg tror også, de er 100. Men man kan også bare sige, altså som influencer, at skal man selv lave vurderingen, der hedder, okay, er mit audience over 18, er de under 18? Altså et eller andet sted, du burde jo kunne sådan kontakte en eller anden myndighed, og så få en fast beslutning, som du har på papir. Jeg må gerne markedsføre mig. Jamen, det er sådan noget godkendelsesproces næsten. For eksempel, man kan sige, for eksempel, jeg har lige lavet en kampagne med Luna, det der kreditkort. Mm-hmm. Og der stod i den det brief, jeg fik, at den her kampagne, den er målrettet 15-30-årige. Så går ind, at de målretter så folk under 18. Mm. Monster derimod, de går ikke ind og siger, at vi skal have Jax som ambassadør, fordi så kan vi målrette os børn under 18-agtigt. Det er jo ikke sådan, de har tænkt. De har bare tænkt, ham er ansat gamer, han har mange views på Twitch, vi skal bruge en cool gamer i Danmark, ham er vi alle sponsoreret. Der er måske ikke mere tanke i det end det. Og hvem var det så? Ham, den cool gamer. Den cool gamer, ja. Det var Mark. Forstår det. Men det er så det, der mærkeligt, fordi så har jeg set, og by the way, skud til Coach. Coach DP er også en streamer. Han er lige blevet ambassadør for Red Bull. Hvilket jeg sådan lidt ikke helt forstår, hvordan det er, at man tør at give ambassadørskaber ud eller sådan noget der til i 2022, fordi nu må man jo ikke rigtig give dem ud til folk, der har en yngre audience. Så det forstår jeg ikke helt, hvad det indebærer. Det kan også bare være, at jeg må reklamere for Monster, men det er det, altså... Men det er det, der er ikke noget defineret svar på det. Der er ikke noget defineret svar. Vi gider jo ikke have en bøde for det, så vil jeg hellere være, ligesom være på den sikre side, ikke? Er problemet at være sponsoreret af Monster, eller er problemet at være sponsoreret af energidrikken fra Monster? Kan du være sponsoreret af brandet Monster? Jamen, folk, altså, du må ikke målrette, det vil sige, du må ikke målrette energidrikke i reklamer til unge under 18. Nej. Det er sådan, at ligesom, du må ikke målrette Solaj og sådan noget der, nej. Og så videre. Og plastikoperationer. Men det er jo fordi, loven er jo lavet for, at Phil Laursen har lavet plastikoperationer, reklameret for det, og Botox. Og så har de kan heller ikke lige energidrik ind på borgen, så de har lige smidt den ind under lovgivningen, nu hvor de var i gang med at lave den. Jeg kan også sige, man finder jo ikke ud af, om man må eller ej, før at der er en eller anden, der har fået drab over nallerne, og er blevet... Nå, der skal være sådan en... ...hed ondt i manisen, eller ombudsmanden kommer med et virkelig detaljeret skrift omkring... hvornår definerer vi, at det audience er under 18? Jamen, det er det. Eller over 18, for den sags skyld. Ja, det er det. Og det er også ekstremt svært at bevise. Ja, altså... Især fordi altså, min YouTube-demografi, den siger, at kun 10% er under 18. Ja, så hvis man skal stole på tallene inde på YouTube, Jeg skulle lige til at sige, YouTube, Twitch og Instagram og sådan noget, de må have en eller anden overvejende usikkerhed i den alder, der er oplyst, når folk de opretter dem. Hæmmelig usikkerhed. Selvfølgelig har det. Men det er ligesom, fordi du må jo ikke signe op på noget på internettet, hvis du er under 13. Jeg tror, det er noget EU-regler. Ja, det er også amerikanere. Det er sådan, uanset hvad, sådan en account ikke oprettet på noget sted. Jeg tror også, der er min gamle PayPal, den blev også lukket, fordi den har jeg lavet, dengang jeg var under. Jamen, du skal også være over 18, fordi jeg husker, dengang jeg streamede som under 18, så skulle jeg bruge min fars PayPal, fordi at... Jamen, jeg lavede min gamle, da jeg var under 18, og så tror jeg faktisk, at den blev låst med nogle penge i den. Jamen, det er fordi, du skulle indsende pas og sådan noget. Ja, og jeg var efter 18 der på det tidspunkt. Ja. Men problemet var, at den var lavet, før jeg var 18. Det fandt jeg faktisk ud af at sige. Det er lidt samme regel med Twitter, fordi så var det, at en eller anden grund, så stod det, at jeg havde fødselsdag 00 inde på min Twitter. Det forstår jeg ikke helt. Så ændrede den tilbage, så låste hele min Twitter-account. Ja. Og det var fordi, at så ændrede den tilbage, fordi så Twitter kunne se, at jeg lavede min account, før jeg var 13 sikkert. Noget i den stil. Men så har de bare valgt at gøre, at den sletter bare alle tweets, der er fra før det her tidspunkt. Og så er det fint, fordi så har jeg ikke lavet nogen tweets, for dengang jeg var før 13. Så er der ikke noget bevismateriale for Twitter, så det ikke gjort noget forkert. Så det er meget smart. Nå, men jeg tænker da... Måske skal jeg lige bide hul på en af mine historier, fordi jeg har nemlig været dybt og gravet inde på alt det, som sådan fætter, onkel og tante, de tweeter eller reposter inde på Facebook. Og jeg har virkelig nogle specielle ting herinde. Vi har faktisk en,
en historie her direkte fra Aalborg. Nej, ikke Aalborg. Direkte fra Nykøbing af, og det er simpelthen fra Nordjyske. Jamen, vi har nemlig en situation her med en mand, der har fået smadret sit vindue, og han er blevet røget. Han har fået lavet knæk på sit hus, sin lejlighed. Forladet knæk? Han har lavet i lejlighed? Kæmpe knæk. De har lavet en lejlighedsknæk på ham. Hvordan fanden laver man din lejlighed? Altså, jeg bor på tredje sal. Jeg kunne ikke forestille mig, at det kæmpe flise gennem køkkenvinduet. Ja, selvfølgelig køkkenvinduet. Og så, så ringer han ind til politiet, fordi shit, holy shit, der er blevet taget nogle af mine mest værdifulde ting fra mit skab. Hmm. Så ringer han simpelthen til politiet og siger, at han har fået stjålet imellem 5-10 gram hash fra sin stue. Det, der så sker, det er, at politiet de kommer ud til ham. Ja. Og så i stedet for at prøve at hjælpe ham med at finde de her røvere her, så tager de ham. og det, altså, det, jeg synes, det er lidt synd. Hvordan fanden... Altså, var det kun hash, der blev stjålet? Ja, altså, det eneste, han har anmeldt, det er, han har fået stjålet mellem 5 og 10 gram hash. Altså, melder historien ned om, at han var høj i situationen. Jamen, jeg tror, han er 1,89. Han er høj på hash, tror jeg. Ja, nå, okay. Ja. men ja, altså, det er simpelthen sådan. Prøv at se. Der er nogle 20 derude, der render rundt med, altså, lovlig hit. 5-10 gram hash, eller 5-10 gram hash. Men altså, kan jeg vide, om de har lavet knæk på ham, og så bare fundet hash, og tænkt sådan, okay, det er bare det, vi skal bruge, vi løber igen. Eller var der ikke andre værdifulde ting i lejligheden? Jeg tror da næsten, det har nok, været planlagt, ikke? Altså, fisk det igennem din regning. Det er jo en eller anden, de kender, fordi... var det 5-10 gram hash? 5-10 gram hash. Er det ikke sådan noget, det er ikke noget, jeg har prøvet, men er det ikke sådan under 1000 kroner eller sådan noget i værdi? Sikkert. Sådan en grampris og sådan noget der. Det ved jeg ikke. Det er sådan... Så det lyder ikke af meget. Nej. Nej, det vil jeg også sige. 5-10 gram hash. Men altså... Politiet, de skal jo stadig gøre noget ved det. Yeah. Eller så måske en forsikringssag eller sådan. Jamen, er det ikke lovligt at have... Overhovedet ikke. Er det ikke det? Overhovedet. Jamen, er det ikke sådan, hvis det er til eget forbrug? Bagatellgrænsen, hvad ligger den på? Du må stadig have det. Der får du stadigvæk bødestraf. Ja, ja. Nå, okay. Det er bare bagatellgrænsen, det er sådan, den bliver meget brugt i nattelivet, fordi at så, når du har over den, så begynder de at undersøge, om du har hensigt på at sælge det. På at sælge det videre. Jamen, hvis du er over en mængde. Så er det en helt anden straf. Så regner jeg med, at du sælger det videre. Men hvis du har 0,1 gram eller noget, det er jo vanvittigt lidt, og det er næsten så lidt, du kan bruge det sådan noget. Ja. Så tager de det bare, og så giver dem bøde. Ja. True. Der er også i nogle tilfælde, hvis det nu has, det er meget udbredt. Det i København er nogle tilfælde, der tager de det bare. Ja. Så er det bare det. Nå ja. Jamen, jeg tænkte også lige, vi kunne snakke lidt omkring den tur, vi havde med Emil Lange og Suspekt. Ja. Fordi der var vi faktisk alle sammen med. Det var ikke mere end... Hvor lang tid siden er det? Det var lige inden det hele lukkede ned igen. Det var lige en lockdown. Det var november, ja, det var. Må det være, ikke? Jo, det var. Slut november må det være. Jo, det tror jeg. Men der er det simpelthen, fordi jeg er venner med Emil Lange, Danmarks bedste DJ, skulle ud. De skulle spille i... Det er fordi, han opvarmer for Suspekt. Og hvis I ikke ved, hvad Suspekt er, så er det under en sten. Men nok top 5, top 3 band i Danmark, er det ikke sådan? Band? Ja, det er vel band. Det er vel band. Altså, min far vil kalde det orkester. Ja, okay. Ja, kæmpe orkester. Altså, min far kaldte uironisk UAK for et orkester. Suspekt, det er min yndlings Big Brass. De er i hvert fald, de er nogle etablerede herrer. Ja. Jamen, det er det. Men så, så var det, vi blev inviteret til koncerten deroppe, fordi Emil Lange, han havde lige et par ekstra billetter. Og det er faktisk med, at det jo kun var en ekstra billet, og den har faktisk givet til min roommate Balder. Men så du fik skaffet en billet, fordi der var en fra chat, der ikke kunne komme alligevel, for han var syg. Og så købte vi også en ekstra billet til Fred, fordi der var selvfølgelig en eller anden kvinde i 30-årsalderen, som ikke kunne komme med sine andre kaffeveninder alligevel. Ja, ja. Desværre. Satans. Men så valgte de andre alligevel at stå foran os, da vi sad og så koncerten. Jeg vil sige, Suspekt er folk nice med deres fans, der går nok nogle mystiske typer ind. Jo. Bare lige sådan en hurtig tip. Hvis der er en siddende sektion bag, der hvor du står og kigger på alle, lad være med at gå op og stille dig foran i et sæde og stå op. Det er det, altså i sidesektionerne, der sidder man nu. Sidder med sidesektionen. Men altså, det vil jeg sige. Altså, ja. Jeg plejer at sidde ned i biografen også, og der er kun sæder. Så kan man godt stå op ned i bunden. Ja, det er under hele 2,5 timer Star Wars eller et eller andet der. Men hvad? To Spider-Man. True. Men ja, så havde vi den her tur med Suspekt-drengene, fordi at, vi fik faktisk lov til at komme backstage med dem efter koncerten. Fordi Lange lige skrev til mig, ved hvad, vi siger, at nogle gutter mænd, og I ikke er alle for fulde og sådan noget, der vi har faktisk ikke drukket den aften. Jeg var ikke lige mega meget i drukhumør. Og så det var rigtig lang kø til vejen. Hold kø. Så det var ikke så meget det værd. Men endte med at blive stivt den aften alligevel. Ja. Men det kommer vi til. Og så, så skriver Lange, at I må godt komme om bag, hvis I kan finde noget for jer ordentligt. Det er sådan, ja selvfølgelig, det kan vi godt. Og jeg havde jo Fred med, jeg havde dig med, jeg havde Balder med. Der er ikke nogen af os, der er stive, så jeg tænkte sådan, ved du hvad? Vi er nogle fornuftige unge mennesker, det vil jeg godt komme ind bagved. Og så kommer vi ind. Første mand, der står i døren, Rune Rask.
Hilse på ham. Siger fucking godt spillet til ham, fordi han spillede sat med nogle, nogle gode numre under det der. Er du gal, mand? Og hvad var han? Hvad var han? Iført håndklæde på vej i bad? Eller et eller andet? Jeg synes, jeg husker det sådan. Nå, var han ikke i den der hvide dragt, han normalt rocker? Jeg tror, han var i hvert fald lige på vej i bad til at starte med. Så jeg vil sige, den første vibe, der rammer ind, når man går ind i Suspects backstage-rum, det er et totalt meget fodboldhold, der lige har gennemsmadret af reglerne 10-0. Du kommer ind, folk de står i underbukser, der er sådan lidt overhængende duft og sved, der er lidt fugt i det her rummet. Ja. Og der kører bare et gammelt techno, hvor det var på højtaleren, på fuld tryk. Og køleskabet, du ved, alle er bare over og har royaløl. Ja, det er lige nok, ja, så de har en fornuftig rider, det er den samme rider hver gang. Det er en hel masse kildevand og en masse royalbejer. Noget vodka med noget juice, og altså, de var set. Det var det. De var set for life, det var det. Og så, så kommer vi derind, og så står Klamfjørn står sin her de der julekugler, suspekt de solgte herop til julen. Og iført hvad? Iført kun hvide underbukser. Ja, de der helt tidy-whities'ne. Det var fandme også noget koncert. Altså, jeg tror, at hvis suspekt de kan lide at spille nogle steder, så har jeg hørt, at det skulle være Albertslund, det skulle være Nibe, det skulle være Aalborg. Det er virkelig der, de får lov til at give en gas. Og, men så sad vi der backstage, så snakkede vi faktisk med dem i sådan 3 kvarter eller sådan noget der. Faktisk mega flink gutter, totalt nede på jorden. Ja, helt vildt. Kæmpe. Fuck, de var nice at snakke med. Jeg stod og snakkede lidt med Klammefyr, og du... jeg tror, vi skiftede. Jeg stod og snakkede lidt med Lange. Skiftes lige til. Skiftes lige til lige at, til at snakke en gang. Så man fik snakket lidt med alle mand. Men så endte det med, at vi tog byen bagefter. Fordi at drengene der, de har været på ture. De har nok været ved at spille 20-25 steder. Yeah. De har nok drukket rigeligt. Det var vist også en torsdag, fredag, så de skulle bare spille dagen efter. De skulle spille Odense dagen efter. Ja. Så jeg tror ikke, de havde så meget optur på at give den gas. Men, men Lange, han elsker Aalborg. Han elsker gaden. Aalborg? Så vi smutter på gaden, eller vi smutter i gaden. Vi starter med at være på Svej. Der var en eller anden, der købte 100 jækkerbombs, kan jeg huske. Og jeg kan bare huske med mig selv, at jeg har lovet mig selv. Og det er fordi, jeg skulle til København dagen efter. Jeg skulle flyve 7:00, tror jeg, det var. Mm-hmm. Jeg fik 2-3 timer søvn, fordi vi var i byen til klokken lort jo. Heldigvis ikke særlig stiv. Balder, min roomie, ender med at blive rigtig stiv. Ja. Han ender også med at smadre en skærm derhjemme. Ja, det er rigtigt. Noget af en tur, men... Balder, han smed også bukserne ind i backstage-lokalet på et tidspunkt. Jo, det? Jeg ved ikke, jeg tror faktisk ikke, der var nogen, der lavede mærke til, ud over mig. Nå, men han var ikke særlig stiv. Så... Ja, men han stod bag Jato på et tidspunkt. Han smed bukserne. Og så stod, hvad hedder det, Emil Klam, fyr der. Ja. Han stod... I står og snakker med ham. Det er Balder, han smed bukserne. Han smed bukserne. Jeg husker også, Balder, han står under bukser. Jeg står og tænker, hvad er konteksten til det? Ja, jeg ved ikke, hvad konteksten er. Balder, han siger, jeg snakker ikke med Balder. Balder, han stod bare alene, smed bukserne. Jeg stod og snakkede med... Jo. Det blev varmt dernede. This guy. Altså, lige udluftning. Det kan også bare være, at han bare mærke stemningen klam. Ja, han stod også i underbukser, så han tænkte bare... Der var rigtig meget underbuksenergi. Og så virkelig mange af saltet pistache, altså på det bord der. Det var bare det eneste, jeg spiste. Det var nødder. Det var nødder, og så var det royale pilser. Der er også mange kalorier nødder. Jeg tror, man forbrændte et par kalorier, hvis man står til en suspektkoncert. Ja, for sent. Er du så færdig? Og så tror jeg faktisk også, vi vil lige komme med en lille reveal på et forretningstip. 2 forretningstips, faktisk. Hey. På, hvordan man får en turnerende DJ i gang. Der er noget, der hedder granater. Det har vi ikke prøvet før. Du kender Jægerbombet, som det består af Red Bull, og så sådan en shot Jægermeister ned i. Ja, det skal stå ned i. Ja, så tager du det der Jägermeister shot op. Så har du et shot sambuca. Og så sætter du dem begge to sådan i glasset sådan. Du sætter shotsen ovenpå. Ja, sådan over glasset, så det sidder fast, det skubber ned i. Ja. Og så drikker, så trækker du sambuca shot op, så det andet det falder ned, som om du trækker splinten ud af en granat. Ja. Og så skal du drikke begge dele. Og det smager vampyr, flagermus. Ja. De der små vingummier. Det smager bedre end normalt jægerbom. Ja. Ja, jeg vil sige, vi har ikke prøvet det. Jeg har i hvert fald ikke prøvet det før, at Emil han lige melder, at vi skal have granater, og at han havde en eller anden tatovering med en granat på, hvor der stod mor i. Ja. Så man kunne ikke sige nej. Nej, det kunne man ikke. Ellers så havde man hans mor. Så dem fik vi nogle stykker af. Ja, det er det. Ret vild oplevelse. Godt koncept. Altså, hvis man er i Aalborg med Emil Lange, så skal man have håndgranater. Ja. Det skal man have. Held og lykke med at gå mere end 10 meter med Emil Lange, når vi lige skal, vi skal lige over og lave noget. Okay, så går vi. Bliver han stoppet konstant. Ja, men man konstant. Fuck, man. Konstant. Man kan give ham i hvert fald lige på de der... De der afterski tema bar der har han godt nok, der er han... De vil se tatoveringen. Uofficielle konge. Ja. Ej, han hygger. Jeg tror også, han skal ned til... Alperne! U 7 og u 8, vist. Ja. Jeg tror bare, det bliver sjovt dernede. Men han sagde godt nok, at han elsker skiferie. Hvad fanden var det var? Nej, han hader skiferie. Men han elsker skiferie. Han hader at stå på ski, han elsker skiferie. Ja, præcis. Han hader at stå på ski, men elsker skiferie, fordi at stå på ski, det er ikke lige ham, men at drikke bajer i... Sidde på Café Snesko. I alberne. Café Snesko. Og sidde og drikke bajer. Det kan han godt lide. Det kan jeg sgu også. Det er 100. Det er så næsten halvdelen af en skiferie.
Det er, at du går op, og så drikker du bare øl, indtil du sådan bryder dine forsikringsregler og alt muligt. Altså sådan, hvis du går galt, så går du bare galt. Så er du nødt til at betale for en helikopter. Og det er sådan helt vanvittigt. Jamen, det er jo bare... er forsikret på sådan en skitur, er det, ikke? Ja, altså, ikke hvis du drikker en øl. Nej, altså hvis du er alkohol... hvis man er fuld, så ryger forsikring. Og ryger forsikring. Altså, også bare en øl. Du behøver ikke at være fuld. Kan man ikke bare have en fuldforsikring, så sådan, skal bare have en højere selvrisiko? Det ved jeg ikke, man kan. Der er der situationer, hvor man ligesom man har været afsted, og der er en, der har brækket benet, og så har de bare, de har fået noget øl, så har de bare taget liften ned, siddet på hotelværelset, så op igen næste dag, mens de er ædru, lader sig, hvor de brækker benet der, ringer efter dem, dækker forsikringen. Det er de også nødt til, jo. Ja, prøv at se, så lige tage den med brækket ben, lader sig, man ikke har brækket noget, og så dagen efter, så lige i skigrad op igen. Sæt mandet penicillin så, mand. Jamen, altså, det er det, eller inden med at betale sådan 60-70.000 til en østrigsk regering. Fuck, man. Så... jamen, de der med i EU, for har man ikke sygeforsikring dernede? Jo, men du skal selv dække det. Det der blå sygesikringskort, der. Jeg tror, du selv, du skal selv punge ud for det. Nå. Eller nej, du skal ikke punge ud for selv lægen, men det er turen ned. Nå, ja, fordi ja, de har sikkert sådan en røde zone, de ikke gider hente. Der er jo rigtig mange af dem der, så bliver du hentet i en helikopter. Ja. Ja. Det er også noget til de steder der. Ja, fordi for eksempel tit, der er ikke have hospitaler i de der byer der, og så skal du til at... jeg tror også, ambulance op på sådan et bjerg, altså sådan... jamen, så skal du køre til München. Køre derop, det koster sådan noget, eller det koster, det tager sådan 20-30 minutter, og det kan du ikke rigtig vente, så kan du bare flyve derop. Jamen tit, så bliver du så taget til München, eller sådan noget, og så koster det ekstremt mange penge. Nok også, fordi der er rigtig mange stive mennesker, der brækker benene, så det nok vil jeg sige, pas på. Ja. Agtig, noget af den stil. Jamen, jeg har egentlig også noget mere. Du har masser af ting, kan jeg se. Jeg har et par stykker her, så medmindre du ikke har noget, du vil... jamen, altså... jeg tænker, at jeg har læst nyheder, du har læst nyheder. Apple går jeg har faktisk, jeg har et teknologisk indspark. Teknologisk indspark, okay. Ja, kom altså med det. Nu er vi går vi for druk, så kan vi også gå lidt over det lidt mere seriøse. Ja. Der er sådan en udbredt online billedhandel, som går under navnet NFT'er. Ja, NFT'er, hvad så? Jeg ved ikke, om der er en, der lige vil sådan kort opsummere, hvad en NFT er, og hvad det hele det handler om. Og så, skal vi gøre det på en teknisk eller en sjov måde? Det er bullshit og billeder af Tobias Reims pik. Det er NFT'er. NFT'er? Tak. Videre. Men så er der lige noget for kvinder, jo. ja, altså, jamen, det er også derfor. Men det kan godt der er mange, der har købt hans plakat med hans penis på, har jeg set. Jamen, det er en NFT, jo. Er det en NFT? Det er en NFT. Er der kun en, der har penge? Nej, der er rigtig mange piger, der har købt den, men er det ikke sådan noget? Er der flere penge? Jeg ved ikke, om det er, jeg tror kun, det er det et billede. Der er bare en NFT, og så er der solgt kopier, sådan plakater. Der ved jeg ikke, der er i hvert fald rigtig mange piger, der altså billedet er jo åbent, så det er fedt billede. Plakaten den er der, ja. Men er der kun én NFT af penisen? Der er kun én NFT af penisen. Se, det er jo federe end en abe med revisor her. Og jeg tror, den er værd 50-60.000 eller sådan noget. Det er samme god pris. Og hver gang den bliver gensolgt, så får Tobias Rehm så lige et cut. Det er det, der er med NFT'er. Jamen altså, det er jo smart ud fra det der kunstneriske perspektiv, at kunstneren altid får nogle penge, hver gang det bliver handlet. Problemet er, at det ikke er kunst mere. Nej, men folk bruger det som en fucking money laundering og hvidvask og så videre. Ja, sådan. Her er den 50.000 abe. Den har en sjov hat. Og så de sidder jo retfærdiggørt, alle de der fails der. De sidder retfærdiggørt med, at du, jamen, det kan godt være, at det er billeder af en abe, og det er egentlig bare noget, der linker til et PNG-billede eller et andet sted. Men du får jo mulighed for at komme med på sådan en jagttur. Ja, med alle mulige andre idioter, som der har købt en abe med revisorhat. Ja, det er så dumt. Se de vilde billeder. Hold kæft, mand. Min abe har en cigaret i munden, og så smiler der. Der tror jeg, der lugter af Matrix Netcaféen. Der er en holy shit til... Trixen bliver solgt? Den er tilsendt. Den er ikke blevet solgt. Nej, det er ikke. Jeg så, at der er Lassen skrevet ind i chatten. Jeg tænkte sådan, fuck, mand. Der er no way. Matrixen, OG Netcafé i Aalborg, er blevet sat til salg. Hvor meget er det? 850.000? Ja. 850.000. Men det er så bare for... det er for det er jo inventar og virksomhed, det er jo ikke, det er jo ikke leje og lokaler. Husleje, alt det er udover. Ja. Så det er bare for det er navnet, og så toastmaskinen. Ja, lige præcis, toastmaskinen. Legendarisk. Nå, men nej, tilbage til der, hvorfor NFT'er blev bragt på banen helt til start med. Og det er jo faktisk, at man begyndte at lege med NFT'er, det begynder at udvide sig. Først var det bare det her handel med sjove billeder af aber og whatever og sådan noget. Men det begynder at udvikle sig til, at man begynder at undersøge det i forhold til at handle boliger. Igen NFT'er. Boliger? Ja. Sådan at, fordi det er jo blevet meget, meget fancy med, at man tager noget i den virkelige verden, omdanner til en NFT, og så sælger det. Og så når du det er ejer bare ejerskab, så. Så når du ejer NFT'en, så har du reelt også ejerskab. Det er det der non-fungible token. Det er sådan, at det er dit token. Jamen, ved I, hvad fungible betyder? Fungible, det betyder noget, du kan... ligesom, det betyder noget fysisk, du kan have. Det er noget, du kan eje. Sådan fysisk, ligesom et... så det er ikke fysisk en maleri, token? En maleri er et fungible item, ikke? Ja. Der er en af dem. Non-fungible, det betyder så, at ligesom, du kan ikke have det, men du ejer det. Så ligesom, så du køber et digitalt ejerskab af noget, du kommer til at eje. Ja, lige så kommer du til at eje huset, og så NFT'en, det er din måde at vise, du ejer huset.
Men det er bare, bare et digitalt skøde, kan man vel sige. Men så et uddybende plottest til det her, det er, der er så også nogen, der er gang med at arbejde på NFT-lån. Sådan at for eksempel, hvis nu jeg har en ejendom, jeg gerne vil købe, så kan jeg generere 50 NFT'er, som udgør mit boliglån. Så er obligation. Sådan at jeg betaler tilbage, så sidder jeg og køber, for eksempel, hvis nu du køber 10 NFT'er, du køber 10 NFT'er i mit hus, så sidder jeg hver måned og køber en NFT, for eksempel, og så får jeg et cut tilbage. Så er det ikke ligesom sådan, at hvis du skal have et lån til dit hus, jeg vil gerne købe et hus, det koster 5 millioner, så jeg ligger 10... sjove æber af mit hus, der koster 500.000 stykket. Kan jeg så som person, der hader dig, købe 3 af dine NFT'er, og så bare aldrig sælge dem til dig igen? Jamen, jeg ved faktisk ikke helt, hvordan det fungerer. Det her, det er rent teoretiske overvejelser. Som entrepreneur.com interesserer. Men vores alle favorit TikTok-forretningsmand, nu kan jeg ikke huske ham, amerikaneren, som altid står på scener og sådan noget, og snakker på TikTok. Ham der er Dr. Træls, der bare snakker Ethereum og NFT. Han snakker om det hele lidt mere. Han interesserede også en sjov tankegang, og det var en NFT, der er koblet op til en smart contract på en ejendom, hvor at du så for eksempel siger 1% af det her hus, så skal man købe NFT'en for at købe huset. Men så den originale, der har lavet NFT'en, han får 1% hver gang huset bliver handlet. Så altså ham, der lavede huset til at starte med, eller hvad? Ja, ham, der byggede huset til at starte med, der genererer NFT'en og indskriver det her 1% cut til ham, hver gang det bliver handlet. Han vil få 1% af huset, hver gang det bliver handlet. Det lyder og ham, her altså, TikTokerens teori, den byggede sig på, at det er ikke noget, folk de vil tænke over. Nej, det ved jeg ikke, men de mister selvfølgelig en lille procentdel. Fordi det er sådan en lille procentdel, men det er jo ret mange penge. Ja, især for noget, du ikke skal røre en finger ved. Ja, ja. Altså, det er jo mega, altså, så selv er det også bare med, at alle bliver arkitekter og så videre. Der kommer nok et eller andet. Er det Gary V? Jeg tror, ham der Gary, ja. Det er ham, altså. Ja, lige en 40 drikker meget rødvin. Ja, lige præcis. Ekstrem irriterende at lytte til. Ja, lige præcis. Okay. Totalt TikTok-forretningsmand. Ja, ja. Jeg må sådan sælge bundlort. Altså, ideen med alt det krypto der i forhold til, for eksempel, altså, det er lidt det der med, det er decentralized, men for eksempel en krypto-krone kunne man godt have. Altså, staten udstede en krone. Lige så vel som staten så skulle udstede de officielle skøder til boligerne og så videre, fordi den der havde kontrollen over det. Det skal vi nok se komme. Fordi lige nu, alle kan lave en fucking app med en hat. Du kan lave et eller andet projekt ved siden af-agtigt. Ja. Det skulle så være statens egne projekter, så man ikke ligesom kunne lave nogle copy-paste, men der har nok også været noget med noget fraud i forhold til, at det så ikke reguleret hele det der NFT-space. Ja. Så der har faktisk været nogen, der kunne lave nogle falske skøder og så videre. Altså, dem der sidder sådan og siger, ja, jeg kommer til at købe hotdogs med Ethereum i lokal, de suger så meget copium, at de er ved at falde om. Men jo, en anden form for krypto kommer til at være en ting i fremtiden. Ja, det kommer til at være, at kronen bliver en krypto. Jeg tror også snart, man vil se, at sådan nogle, for eksempel altså USA, de plejer at være rimelig hurtige på det. Yeah. Eller for eksempel, lad os sige, UAE nede i Dubai, at de begynder at introducere de her statskontrollerede kryptovalutaer. Ja. Som du så kan bruge ned i det lokale. Der er jo allerede sådan en USD-coin. Det er bare et privat firma, der står op på og opkøber dollars for at sidde og holde prisen på den. Yeah. Men så skal det så ikke bare ikke være, altså det skal ikke være ligesom, fordi lige nu, alt det vi kigger på krypto på, som det er også det, jeg gør, det er jo kun som en investeringsmulighed. Det eneste, jeg tænker, når jeg tænker krypto, jeg tænker bitcoin. Jeg tænker, hvor meget er det i euro? Altså, jeg tænker ikke sådan, wow, jeg har en Ethereum, jeg har $6,500. Det er det, jeg tænker. Og det er også ligesom, så det er, lige nu er det jo bare en investering i... Man skal jo tænke på ligesom en aktie, altså du har en Tesla-aktie, så det betyder, at jeg kan købe 33.000 hotdogs eller andet. Det er jo... Ja. Altså det er jo ikke sammen, man skal tænke sig. Det er jo fordi, der skal komme en eller anden form for stablecoin, og så kan man ligesom lige så vel, som du kan... En aktie, den kan du også smide over i dollars eller kroner og øre, så du kan jo omsætte den til noget, du faktisk kan handle med. Du kan ikke handle med en aktie. Ja. Du kan godt bytte den selvfølgelig, ja. Men du kan jo ikke gå ned og købe en pakke bananer. For en aktie, men du kan lave dem om til penge. Lige så vel, men når krypto det ligesom bliver anset som en valuta, men du kan ikke bruge det som valuta, så giver det ikke helt mening. Men det er derfor sådan en stablecoin som krypto, det tror jeg, det vil være sådan fremtiden. Det skal også være noget, der ikke bare står og brænder Amazonas på samme tid, ikke? Altså, det er jo absurd. Selve bitcoin bruger mere strøm end, er det Sydamerika? Nej, det er strøm end Argentina bare for bitcoin. Eller et eller andet vanvittigt. Ja, det er ikke kun på grund af, altså mining, det er jo også på grund af, at så hjælper man systemet med at lave transaktioner. Det er sådan, transaktionerne fungerer i bitcoin. Det er, at de står og så... Det tager også mega lang tid at transfere bitcoin. Altså, jeg kan huske, at jeg har... Altså, både Ethereum, der holder mig fra, for der er gas fees på. Det vil sige, at du skal betale enormt meget for bare at transfere frem og tilbage. Og de vil være sygt høje nu, fordi en Ethereum er så mega dyr, fordi der er så mange computer, der sidder og arbejder. Det samme med bitcoin. Jeg tror, Litecoin, det er nok en af de billigste. Det er
give sig selv den light currency. Det er ligesom en coin, der er lavet for, at den er lidt mere let at transfer rundt, og det er jo også det, der er fremtiden, for du gider ikke have en coin, hvor du føler, at du får taget sådan næsten 500 kroner for en transaktion. Altså fremtiden, den ligger i hunde- og abebaseret krypto. Hunde- og abebaseret krypto. Er der en monkey coin? Det skal der nok være. Der skal nok være 48 af dem. Der skal nok være en monkey coin, en monkey to the moon coin. Det er jo bare, du brugt chip coin endnu. Det er jo næsten rosa coin, en abe til månen. Ja, de alle sammen bygger det samme. Og det er ikke noget andet værd, end at lige pludselig så en eller anden, der trækker tæppet, og så får 20.000 Man kan også noget med Dogecoin, eller en anden, der har sygt kæmpe holdning af det. Der var 20-30% af det. Det var Shiba, hvor der en det er Shiba, i 2019, der har købt for $5,000 eller sådan noget, og var ligesom, og han har, da det var højt, jeg ved ikke, om det er stadig højt, så har han lavet den største handel i aktiemarkedet nogensinde procentstigning. Jeg tror, det var, han var oppe at være værd sådan over $10 milliarder eller sådan noget. Jeg var så kort tid i forhold til, $5,000, ja, fra 19 til, altså 2021. Shit, mand. Men altså, det er også det der, men vi er nødt til at få orden på numrene med krypto. Du kan ikke gå ind og sige, hvad koster det at blive klædt på? Det skal bare reguleres, så det ikke er fucking fuld. Også fordi vi ser det der med, at du ved, mere eller mindre, hver mand kan lave en kryptolål, hvis du vil. De kan bare kopiere en eller anden form for. Du kan bare se Squid Game kryptovalutaen, der lige poppet op i en kort periode. Folk kunne købe, men de kunne ikke sælge den. Ja, der folk, de købte den i vildskab, og den fik et rimelig stort marked, så ham der ejeren, han dumpede hele lortet. Ja, men man kunne ikke sælge den, man kunne kun købe. Nej, fuldstændig. Og folk, de panikkøbte bare, fordi det bliver næste store coin, så han skal have, men så gik der op for dem, da de købte for $10,000 i den. hvad gør jeg nu? det er også bare sygt, hvordan folk, de bare vil smide så mange penge efter, men det er fordi, de tænker bare, at jeg fucking skal blive rig, men alle mennesker kan ikke blive rige. Nej. På den måde. Hvad siger timeren her? Har vi kun været gang en halv time? Det tror jeg. Vi har jo så også lige stået tid at teste lidt til at starte med. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Så altså, halv time. Jeg synes, vi også har snakket meget igennem. Ja. Det har vi da også. Det er godt, altså en første, også, god første episode. Jeg har hørt noget om tuk-tuk. Ja. Noget med, har du tuk-tuk-historien? Om jeg har tuk-tuk-historien. Har de snakket med dem på Her går det godt? Nej, det er ikke tuk-tuk-historien. An exclusive! Den historie, de har stjålet fra mig, faktisk, det var en historie i Sønderjylland. Der er der en kunstner, der vil hænge en 3 meter lang fiskefilet op på en væg. og det bliver ikke, bliver kun værre. Den her 3 meter lange fiskefilet, det er jo ikke bare en graffiti. Og der er kæmpe splid nede i kommunen. Altså rå fisk? Nej, det er de vil 3D-printe en 3 meter lang, fiskefilet, og så derefter vil de lave den i resin, i epoxy. Den kommer til at være 30 cm bred og veje 100 kilo. Hvad? Ja. Hvorfor vil de 3D-printe en fiskefilet? De vil 3D-printe en fiskefilet, og derefter, de har 3D-printet den, lavet den i epoxy og hængt den op på en væg. Så vejer den 100 kilo? 100 kilo? Ja, jeg kunne godt bench den. Bare ja, det er ikke rigtigt. Men altså, det store problem, der er dernede lige nu, det er, at der er ikke nogen restauranter tæt på den, der serverer fiskefilet, eller har noget at gøre med fiskefilet. Så det er ligesom, så er spørgsmålet, er det kunst, eller er det ikke kunst? Nej. Jeg vil sige, det er kunst. Jeg skulle nok tage det dertil, hvis der var en stor fiskefilet. Ja. Så melder historien noget om, det så er en af de største 3D-printede fiskefileter, der findes? Jeg vil nok ved på at sige faktisk den største. Nu vil jeg også bare lige sige, at min storebror har en 3D-printer derhjemme. Når det bliver over 10 cm bredt, mm-hmm, så har det svært ved at hænge sammen. Så er man nødt til sådan at koble flere ting sammen, eller skrue dem sammen. Ja, okay, så det er også et imponerende. De har haft en kæmpe 3D-printer. Det er jo et leap i, altså, virkelig i markedet for 3D-printeren. Jeg kan også se her, at kæmpe fremskridt. Jeg kan også se, at her, at TV Syd, de har fået deres bedste grafiker til at komme ind og at lave en lille Photoshop af, hvordan det vil komme til at se ud. Beskriv, hvad du ser. De kan jo ikke se det. Men altså, skulle det være en fiskefilet? Det er en fiskefilet? Altså en paneret en? Ja, en paneret fiskefilet. Og jeg kan næsten ikke se der på streamen der. Det er en paneret fiskefilet. Ja, okay, en paneret. Altså, forestil jer fiskefileten juleaften. Du får oven på en robrød, eller whatever. Nej, det er julefrokosten. Julefrokosten. Og man også lige får mig oven på, sådan noget. Altså, ja. Det er jo en paneret fiskefilet. Ja, altså, forestil jer den, og så bare skalere den 3 meter lang. Det ligner på en prik. Ja, og så hænge den op på en væg i dit lokale labolag. Altså, jeg er for fiskefileten, og hvis den bliver hængt op, skal jeg nok tage dig til. Var det i Midtjylland? Nej, nede i Sønderjylland. Der skal ikke så meget Sønderjylland, gør det det? Nej, der er store fisk, tror jeg. Rigtig store fisk. Rigtig store fisk. Det er kun filen jo. Der var mere fisk end kun det. Jamen, det er også det. Altså, man kunne så godt forestille sig, at det vil tiltrække rigtig meget asiatiske turister. De elsker sådan noget der. Stor kunst. Ja, nej, stor kunst, bare stor unormal kunst.
Det er de helt op at køre over. Det skal de bare have billeder af. Hmm. Det kan være, at vi skal lave en aben bukser på op i Nordjylland. Oh, kæmpe aben bukser på. Kæmpe aben bukser på. Hvorfor har den egentlig bukser på? Aben skal ikke have bukser på. Vis aben. Vis tak, aben. Edit den ind. Perfekt. Edit aben ind. Har du tuk-tuk-historien? Ja, okay, der vi kom fra. Nu det er sådan en cool historie. Og jeg er næsten ærgerlig over, at du forklarede mig den, før vi startede podcasten. Der kom lige en lapse of judgment her. Fordi okay, så det her er selvfølgelig også nordisk, der skriver. Vi har også holdt lokalt, og det her faktisk foregået i Aalborg. Der er en chauffør, han har været ude og køre i sit tuk-tuk. Ja. Og det er gået grueligt galt. Han har kørt for hurtigt på en cykelstil, og så i et sving, han kommer til at ryge op på siden. Og den her tuk-tuk, den har altså kun en dør i den ene side, og det er så den side, der peger nedad mod jorden. Ja. Den her mand her, han er selvfølgelig lidt fortumlet og det hele, og så får han ringet til beredskabet, og et par timer senere, så kommer beredskabet ud til ham. Ja. Og så skal de selvfølgelig hjælpe ham op herfra. Så det, der står simpelthen her direkte for skrevet fra Nordjyske, at det krævede 4 stærke beredskabsmænd at få den fine tuk-tuk stillet op på højben igen. Men det bliver bare vildere. Og hvor lang tid var han fanget i tuk-tuken? Jamen, ja, der står et par timer, så jeg kan kun håbe... De har sagde, at ikke har haft travlt, de faldt der. Det tror jeg ikke. Eller, altså, SOS Vejshjælp og Autohjælp har været rimelig hurtigt ude i gang, hvor jeg har stået fast med golfen. Og... Eller måske har han ikke haft så travlt, fordi der står lige noget her, en senere som fodnot, at han er efterfølgende den her vilde ulykke, det her, altså Fast and Furious 9-agtige stunt. Han er blevet målt med en promille over 1,0. så det er simpelthen gået hvornår helt galt på døgnet var det, hvad for en dag? Står der det? Der står 19:30. Efter at svinge på en cykelsti. Hold op. 1930. Så han har nok været på jobbet, kommet hjem i sin tuk-tuk, lidt for hurtigt i svinget. Og det er simpelthen galt, fordi nu bliver han simpelthen sigtet for spirituskørsel. I en tuk-tuk. Efterfølgende, han har siddet i den sidelæns. Det er faktisk, apropos tuk-tuk, mig og Fred, vi har også... vi har sgu oplevet også lidt træls historie med en tuk-tuk. Vi har haft næsten en tuk-tuk. Du ved, forestil dig, de der ældre mennesker, de har altid de der vilde scooter, der... Så kan du få sådan en, der er bygget ind, så det er nærmest en lille bil. Det minder rigtig meget om tuk-tuk. Ja. Var det ikke en tuk-tuk? Det ved jeg ikke. Det er samme som tuk-tuk i hvert fald. Ja, ja. Der havde vi en mindre trafikal ulykke på et tidspunkt i Central Aalborg. Ja. I min bil, som jeg øvrigt havde haft i 2 måneder på det tidspunkt. Det var krydset op til Vesterbro. Ja, krydset op til Vesterbro for dem, der er lokalt kendt. Så er mig og Jacks, vi holder. Og det er sådan en bakke, det her kryds, man kører op til. Og så kan jeg se sådan 5 meter op for os, jeg holdt afstanden til ham i forvejen. Så begynder ham og manden i den her tuk-tuk at trille baglæns. Og vi sidder sådan, og kigger på hinanden og sådan, okay, der er no way, at han... Der er no way, han triller 5 meter, og så rammer bilen, og han bliver ved med at trille. Og jeg tænker bare, fuck, er du stået og dytter? Jeg bliver ved med at dytte og blinke med lys og alt muligt, selvom det er måske ikke lige det, man skal. Og prøver at bakke væk og sådan noget, men jeg er totalt fanget af biler bag mig. Så den der tuk-tuk, han bakker lige ind i foran bilen. Nå. Men nu kommer plot twister så. Altså, historien er slet ikke peaked nu. Ham her, der bliver så grønt lys. Han kører bare. Men han er ligeglad, fordi okay. Vi dytter af ham, og vi står sådan og peger ham ind til siden. Det gør han ikke. Nej, han kører bare. Og så vi ender i en eftersættelse af den her tuk-tuk. Altså biljagt på det. Ja, fuldstændig biljagt. Igennem og manden kører på cykelsti, og vi kører... Nej. Nej, han kører på vejen. Han kører på vejen, ja. Selvom man skal køre på cykelsti i en tuk-tuk, vel at mærke. Ja, det skulle han på det tidspunkt. Lovgivningen er så faktisk lavet om siden. Ja. Nu må du faktisk godt køre på vejen i dem. Nå, okay. Men på det tidspunkt, der skulle han faktisk køre på cykelstien. Og vi eftersætter ham og har dytter og blinker, og vi kører sådan lidt i cirkler og sådan noget. Jeg tror også, vi følger efter ham i 20 minutter. Ja. Så tænker vi, okay, vi ringer faktisk til politiet nu. Så vi får ringet til politiet. Men han kører sådan på parkeringsplads. Og jeg kører ind ved siden af. Og så går jeg sådan lidt forsigtigt over og banker på, fordi han kommer ikke ud af den der tuk-tuk. Så banker jeg på ruden, så kører han ruden ned, så spørger jeg, om han kunne lade mærke til, at han havde ramt os. Nej, det havde han ikke. Nej. Eller ja, det var faktisk lidt længere, fordi han kunne ikke rigtig snakke. Okay. Han virkede virkelig, altså... Han virkede som ham, der er den ristede fyr, der kom ud klokken 5 fra klubben, og du ved, der ikke kan gå, eller noget som helst. Kunne det være samme mand? Det kunne faktisk godt være samme mand. Jeg tror faktisk godt, at han er heller ikke travlt. Ja, ja, ja. Altså. Og så politiet, de kommer, og der skud ud til Nordjylland politi, de kommer faktisk i 2 politibiler med fuld udrykning for at fange ham her. Okay. Og politiet, de går over, og det første, de melder, det er, at han skal puste, fordi han kunne ikke gå. Nej. Men det viser sig faktisk, at den her stakkels mand, han er exceptionelt handicappet. Okay. Og så kom der sådan en fra det der... Der kom en eller anden, ja, fra en eller anden, hans hjælper. Ja. Kom, så det viste faktisk, at han er overhovedet ikke fuld, og han er slet ikke drukket. Men han har sådan lidt udfordring med medicin og sådan noget. Okay. Så han bliver sådan lidt distant. Ja.
Men det er stadig helt uforsvarligt, at han får lov til at køre, og der var ikke noget med han, yeah. altså, at der var ikke noget, man blev sigtet for noget. Det var svært nok at yeah. se, der skete ikke, og der skete lidt noget om bilen, men han får lov til at køre videre. Det synes jeg, det er vildt. Politiet, de var også ret meget chok, da han betjente, han kørte lige sådan en kursus derovre, han spurgte lige, hvor er bremserne hen, så siger han, det ved han ikke. Hvad satan? Kører du rundt uden bagbremser? Men nej, altså, der skete det, så min nummerplade var lidt bøjet, så sagde de, at jeg bare kunne melde det for sikkert, det gjorde jeg ikke, den rettede ja. Det selv. Ja, det var noget billigere. Ja, den fik en tur med hammeren, så. Gong. Ja. Altså, bilisten, eller? Nej. Okay, ikke tuk-tuk-føren. Men det er sjovt, hvad det er, politiet, de var lige så clueless som os, ja, altså, lidt, kan vi gøre noget her? Ja, altså, da han spørger, hvor bremserne er, og han siger, at han ikke ved det, han der politiet siger, at han var ved at flække i han kunne ikke, han var så tæt på at dø ikke ind, ja. Men sådan at være. Og så hører han også til side, og så stod han sådan og sagde til mig, at hold kæft, det var godt nok mærkeligt. Du æder mig godt, vi ringede, sagde han. Ja. Der skete ikke rigtig noget. Der skete ikke noget, udover at, du ved... Der er ikke nogen, der blev skadet. Nej, det blev registreret i døgnrapporten, hvis der var noget med forsikring eller noget. Men der er så ikke sket noget med bilen, udover normpladerne i bøjet. Det er da fint. Ja. Der er da ikke så meget. Nu er det Victor's problem. Nej, jeg har 50 kilo eller men sådan altså, noget. Men altså, udover det... Kom an på, hvem der sidder inde. Udover det, god historie. Ja. Jamen, der står også fodnote. Det er noget, jeg faktisk ikke har sagt, inden jeg blev indbrudt her. Fodnote fra Nordjyske, de har skrevet efterfølgende, at tuk-tukken den overlevede uden større skader. Så det er jo egentlig perfekt. Og det viser vel bare den kvalitet, man bygger sådan en tuk-tuk til nu om dagen. Det er rigtigt. Altså, du kan se de der er nede i Thailand og sådan noget, der de har kørt rundt i 20-30 år. Ja, ja. Altså, vores biler heroppe, de holder 10-15, og så skal de skrottes. Og de kan køre 40-50 km i timen, og køre 5 mennesker over, før der overhovedet sker noget dernede. Ja, de kan sidde ud af vinduet alle mulige. Ja, præcis. Jo, hvis man ikke har været i Thailand, absolut, for guds skyld, prøv at tage en tuk-tuk. Det koster 200 baht, hvad det er, cirka 40 kroner, og så kører de der mere eller mindre her, hvorhen du vil. Og mange af de her tuk-tukker her, de er branded efter energidrik. Så jeg husker, da jeg var nede på ferie, der var jeg ude at køre i en monster tuk-tuk med et altså gigantisk anlæg bag og et disklys og hans spidt. Og sådan, jeg ved ikke, lige på det andet tidspunkt, der var det i hvert fald meget populært i Thailand med sådan nogle popsange, men i sådan nogle akustiske danceudgaver og sådan noget. Okay. Så der var fuld tryk på den der. Det var bare 200 baht. Det var ligegyldigt, hvor du skulle hen. Ja. Ligegyldigt, om du skulle 1 km eller 10 km. Det var 200 baht. Det er sæt mig også billigt i Tyrkiet. Altså, der starter lige taxometer på hvad? 5... hvad fanden er det? Luton hedder dernede. Men deres valuta, den er i hvert fald den halve af en krone. Så det var sådan noget 200 kroner, det kostede for at starte taxaen. Og jeg tror op til vores hotel, der jeg var på ferie der, med min kæreste, det var sådan noget 15 kroner i dansk eller sådan noget. Ja. For en taxatur ind for byen af. Det var totalt free. Og selvom det er billigt, så han ser, jeg sidder der og gnider fingrene over. du blev rullet af ham der. Men så var det også, jeg fik at vide af min kærestes far, at vi skulle lige huske at fortælle de der taxaturer, vi gerne vil have taxameter på, for ellers så startede de den på 15. Ja. Sådan fast pris, det var 30 af de der, nej, ja, sådan 40-50 af deres valuta. Lira. Lira. Lira, ja. 40-50 af dem. Og så, men hvis du bare tog taxameter på, så blev det kun sådan 30 til sidst og sådan noget der. Ja. Så de skammer os til at starte med, indtil vi fik at vide, nå, kan det blive billigere end det her? Ja, ja. Men vi så ikke tænke over det, fordi det er 10-20 kroner i forskel. Har de Uber i Tyrkiet? Det tror jeg ikke kan betale sig. Altså, de tager kun imod kontanter. De tager kun imod, okay. Only cash. Altså, det var også lige så snart, vi kom, det var faktisk vildt. Vi havde en transfer fra lufthavnen, fordi vi skulle til Alanya. Mm-hmm. Så ligger lufthavnen sådan noget halvanden time væk, eller sådan noget, tror jeg. Koster 400, jeg tror det koster 60 euro, når det bliver betalt. 400 kroner eller sådan noget koster det, for at tage en halvanden times taxatur i en Mercedes Vito, med LED-lys og anlæg. Ja, bollerum, alt muligt. Og slikbar, der var også bollerum, der var hele den taxa der. For 400 kroner, altså det svarer, at du kører fra Aalborg til Aarhus i en taxa til 400. Det er jo billigere end toget næsten. Ja, Aalborg til Esbjerg, den kan noget. Ja, gode gamle. Gode gamle. Gode gamle 12 liters. 12 liters med til Esbjerg. Ja, skud til ham, der tog en taxa fra Aalborg til Esbjerg lige efter. Og det var under coronaen der, hvor byen lukkede ekstremt tidligt. Så det var sådan noget kl. 23, han lige, tror det var sådan noget 10 minutter i 23, der købte han lige en 12 liters Moët til, hvad, 25.000? Ja, tror jeg. Og så tog han en taxa fra Aalborg til Esbjerg for sådan 4.000 kroner. Ja, ja, Moët den blev. Gjorde den? Var det ikke bare kassen? Ej, jeg er ret sikker på, at de tog Moët med i taxa. Gjorde det? Ja, ja. Okay, okay. Altså, han har nok været tørstig bare hjemme. Den blev spændt fast på sædet. men tilbage til tuk-tuk-snakken faktisk, fordi der er faktisk... Er der mere tuk-tuk-snak? Ja, der er, eller det er mere taxachauffør-snakken. Der er en lille plot twist. Vi snakkede med en receptionist nede i Thailand, mm-hmm. og der kom vi til at snakke om de her tuk-tukker, fordi det havde vi jo ikke i Danmark. Mm. Tuk-tukkerne i Thailand, de er dybt involveret i mafiaen. Det kunne jeg godt tage. Er det det? Ja, altså det er virkelig mafia. Altså, hun sagde det sådan noget, hvis du ikke betaler din tuk-tuk, så bliver du stukket. Altså at sige, hvis du ikke kan betale 30 kroner for at blive kørt halvdelen af Thailand rundt, så er du fandme også nær i. Jeg har givet 10.000 for en flybillet. Men der er også plot twist der til, det er, at de eliminerer deres konkurrenter.
fordi man havde flere gange i området ved Phuket, der har man prøvet at indføre offentlig bus. Ja. Oh. Men jeg tror, det er sådan tre gange, man har forsøgt det. Alle tre gange, der har bussen blevet stoppet, smadret og brændt af. Af de her tuk-tuk-chauffører. Voldsomt. De har prøvet en offentlig bus. De har prøvet med offentlig busser sådan tre gange. Så har de prøvet at sætte busser ind, og så er de blevet brændt af. Ja. Og de er blevet buschaufføren er blevet troet og sådan noget. Og det samme med normale taxaer. Det er derfor, det er ikke en ting, der er kun tuk-tukker. Altså, det er lige en voldsom nok reaktion i forhold til, at de ikke engang bærer mundbind, tror jeg. Ja, bror, det, altså, sådan, jeg tror lige i Danmark, der får du måske en super buschauffør, men jeg tror ikke, bussen bliver brændt af. Jeg tror mere, det handler om, hvis du nogensinde har set sådan en flok gymnasieelever prøve at gå på en bus, og alle sammen siger, jeg er Asper, og så den sidste viser den der fine knap, de har på. Jeg er fritaget for mundbind, så har jeg godt jeg har lyst til at brænde bussen ned, når jeg ser det. Hold da kæft. Er der sådan nogle klasser, der bare kommer ind? Holy shit, de er alle sammen Asper. De er alle sammen fritaget. Nå, spændende. Det er fordi, de må ikke rigtig spørge om noget. De må ikke spørge sådan, er du? Vis mig. Host for mig. Ja, der er ikke noget krav om det. Det er sådan, det fandme også ved at være lidt livgild efterhånden. Ja, ja. Giv mig det Ole Kron. Jeg har haft en omgang Ole Kron. Ja, det ved jeg godt. Det var sgu meget fint. Det var sgu en meget mild omgang. Jeg fik lidt positiv samme dag, som jeg fik tredje stik. Den 23. december. Og der er et eller andet med, fordi at du må ikke få tredje stik før om halvanden måned, hvis du bliver testet positiv. Ja. Så det var faktisk meget heldigt, at jeg fik det på dagen. Du ikke testet positiv den 23. december? Jeg fik første svar 24. med positiv. Ja. Men jeg har lavet to en test, PCR-test den 23. men den kom først positiv tilbage den 25. 26. Ja, ja. Fordi der var så meget forsinkelse på. Jamen, du sad og slikket de der plastikdimser på streamet, ikke? Ja, det er det på streamet, på subbatonet. Men jeg tænker faktisk lige, at apropos corona og sådan der, vi skal lige snakke om, hvornår byen åbner igen. Ja. For det ser vi da frem til. Ja, vi har Fred herovre, der skal vi have en lille odds? Skal vi lige bringe analysen på bordet, og så oddser vi? 1. marts. Analysen. Ja, altså politisk analys. Politisk analys. Ej. Ja. Mit kvalificerede bud, som bygger på, at man er begyndt at lempe nærkontaktreglerne, det har man gjort for lidt tid siden. Ja. Og man begynder at se de her tendenser, især i Spanien, hvor man begynder at melde, at nu behandler vi det her som en influenza. Mm. Og det ser vi egentlig også begynde at gøre i Danmark. De skal i hvert fald til at diskutere det. Ja. Vi er selvfølgelig altid lidt bagud i Danmark på sådan noget, men det er vi generelt i forhold til teknologi og alting også. Er bagud i forhold til Spanien? Ja, i hvert fald lige på, i forhold til corona-håndtering og sådan noget, der er Spanien i hvert fald haft tendens til at være hurtigere ude med nye planer, end Danmark har. Men det er nok også, fordi de har ikke sådan økonomisk og råd til at lade vente. De har også skrevet det an på en anden måde. Altså, de har jo kørt fuld lockdown i en periode og sådan noget, hvor du ikke må gå uden for dit hus. Så men det var også helt fuck på et tidspunkt, ligesom Italien, var det ikke det? Jo, det var det. Jo, især i Katalonien. Op i Katalonien, ja, så Barcelona og sådan noget. Helt. Altså, der begyndte at poppe sådan op, men du kunne lege en hund i Spanien, fordi så måtte du gå uden for dit hus fra luften. Ja, det kan jeg faktisk godt huske. Det var faktisk, men mit bud, midt marts. Så sent? Midt marts, ja. Altså, jeg siger start marts. Start til midt marts. Altså, de udløber jo de der ting til, byen åbner igen ting til den 1. februar, som det ser ud med planerne lige nu. Men om den ikke lige bliver forlænget, det tror jeg godt. Der er også lige 33.000, der har fået corona i dag, der er blevet testet positivt i dag. Ja, men det er jo mere hospitalet. Det er faktisk interessant, fordi i Sverige, der kigger de faktisk ikke på, hvor mange der er indlagt. Eller det kigger de på, hvor mange der er indlagt, og ikke smittetallene. Du kan ikke blive rigtig, det er også derfor, det koster penge i Sverige, fordi de gider ikke at vide, hvor mange der er smittet. De skal bare bede om at se, jamen dem, der kommer ind på sygehuset, dem tester vi lige. Er det corona, de bliver indlagt med? Nej. Godt, så er det ikke noget problem. Er det det? Jamen fint nok, har vi plads til dem? Tager det for meget? Det ene eller andet. Det er fordi, vi har bare sådan tænkt, fuck, de går bare batshit crazy over i Sverige, men det giver faktisk mening, at man kigger på indlæggelserne. Ja, jamen der er også mindre nu, end der var i går, for eksempel. Jeg tror, at vi snart, eller det samme. Altså, der er ikke flere, der er blevet indlagt. Nej, det ligger på sådan 800 og sådan der. Ja. Men det er vist også med. Det er alt. Det er også folk, der er blevet kørt ned, der så er blevet testet positivt for corona, at de så ligger der. Altså, det er bare så længe, du har corona, mens du er på sygehuset, så tæller det som en indlæggelse. Jeg mener, at det er cirka 20% af dem, der er med i statistikken. Det er ikke folk, som reelt er indlagt corona. Der ligger i respirator til eller sådan noget. Ja. Men en anden ting, der så til gengæld taler for, at man snart begynder at genåbne, det er det her med, at folks coronapas, de begynder at udløbe på vaccinepasset, hvis man ikke har taget tredje stik. Ja. Så mener jeg faktisk allerede det her. Jeg tror faktisk, det er fra i morgen. De begynder at udløbe helt vildt lige nu. Så er det 6 måneder efter de andre stiks udløber. Og det begynder også at tale for, at man kan. Ja, det er kun 4,5 måneder. Det kan godt være. Det er lige ændret, det er nemlig sat det ned, så det kan ikke 5 måneder. Nej, det er 5 måneder, ja. Det er 4,5 måneder efter, der kan du få stikket. Ja, det er rigtigt. De ændrer sig så meget, man kan ikke engang holde sig opdateret. Men i hvert fald deromkring. Ja. Og det begynder også at tale for det, fordi nu ser vi så, at selvom man er vaccineret, så skal man tage testes. Og det burde jo automatisk eliminere smitte i et eller andet omfang, at man skal testes. Ja. Så det tror jeg også, det taler for, at man begynder at genåbne. Plus, at hvis man genåbner, så vil det jo ligesom presse lidt på, at folk de stadig tredje stik, fordi så skal de ikke testes hver gang, de skal
Det føles som om det er ligesom sommer jo, altså jeg var bare vild efter at få den vaccine der, for jeg skulle bare bede om at komme i byen uden at blive testet. Ja, lige op til studenterugen, det tænker jeg fedest det der. Det skulle også derfor jeg tog ja tak vaccinen, ikke? Ja, altså, Johnson. Johnson med en flæs patron. Ja, så jeg tror helt klart, det vil give højere tilgang til vaccinen. Tredje stik. Det tror jeg, man skal bare gøre det let for folk, altså kan de komme i byen? Ja, hvis du har tredje, altså det er det, der med, at folk sidder og siger indirekte tvang, men du kan godt gå ned og blive testet, hvis du er helt uenig. Ja, ja. Men kan vi ikke bare sige sådan, en af tribunerne på Brøndby Stadion behøver du ikke at blive vaccineret på, eller sådan noget? Jeg tror, det er nok med en tribune på Brøndby Stadion. Og alle tribunerne på Brøndby alle tribuner på Brøndby Stadion. Du var i skyboxen, der skal du være vaccineret med, ellers alt andet. Ja, ja, det er det. Men altså, jeg synes heller ikke, det er passivt tvang, men man gerne gør det lukrativt at tilslutte sig. Noget, som forhåbentlig skal hjælpe. Ja. Det er jo noget andet, hvis vi lavede sådan, som præsident Macron, han udmeldte her i Frankrig. Med at han skulle gøre livet mega surt for alle uvaccinerede. Han skulle sørge for, at de kunne gå ud for døds. Sådan en mening at komme med. Han sagde direkte, at han ville gøre livet så surt som overhovedet muligt, han kunne for de uvaccinerede i Frankrig. Ja. Han skulle sørge for, at de kunne gå på restaurant, de måtte ikke gå i biografen. Han skulle sørge for, at de ikke engang måtte gå ud for deres hus, hvis han havde et lovmæssigt grundlag for at gøre det. Og i Danmark, der må ingen af os gøre det. Eller nu må vi så gøre det igen. Gå for huset. Nej, biografen, det var så i stedet for at bare være lukket for... Ja, de er lige åbne igen, er de? Jo, de er lige åbne, men i stedet for kun at være lukket for dem, der ikke er vaccineret, så er bare lukket for alle, jo. Så er det lidt federe at bare køre den ind. Fordi i Danmark, der er vi... Der vil vi ikke lige helt adskille folk på den måde. Kan I få en alarmbånd med en stjerne på, måske, til dem, der ikke er vaccineret? Ja, men det er det. Jeg tror ret meget, at staten de godt vil, men jeg tror også godt, de sådan ved, det kan vi ikke tillade os. Altså, vi er så oplyst et land, at det var lige gå. Altså. De fleste af os er. Ja, heldigvis. Ja, der er nogen af os, der laver os eget research, så du skal lige... Jeg har en link, du skal ind og tjekke bagefter. Du skal faktisk også tjekke det. Og jeg tog faktisk to links til dig. Jamen, der er noget om tuk-tuk og noget om offentlig transport, og så er der også noget med, at Mette Frederiksen faktisk er Anders Fogh i en udklædning. Som reptil. Reptil. Har jeg set den her Netflix-serie med konspirationsteorier, sådan en tegnefilm, der... Hvad fanden er den hedder? Det er en eller anden... Det er sådan en ny Netflix-tegneserie. Shrek 2. Det er sådan en ny Netflix-tegneserie, som omhandler sådan... Altså, de har bare taget alle de der konspirationsteorier og smidt dem ind i sådan en serie. Der er også en afsnit, hvor der er, at alle kendte mennesker bare er reptiler og sådan noget. Det er faktisk meget godt. Jeg ved ikke, om chatten har set den før eller sådan noget. Vi har jo lige chat med lige ekstra, hvis vi lige skal have noget hjælp. Ja. Så imens vi lige afvender, at de er ved at regne ud, hvad det er for en serie, Ja. Så lige sådan et lille juridisk input. Mm-hmm. Der er en meget spændende sag, der kører her i Aalborg i PT. 27-årig mand, der har planlagt flere masseskyderier. Ja, skoleskyderier. Ja. Og den finder faktisk sted nede lige nede i Aalborg Byret hernede, i PT. Den begyndte i går, tror jeg. Og det er ret vildt. Var det ham, der blev stoppet? Det er ham siden 2016 til nu. Han og sådan noget. Ja, han det han seneste, det seneste det, de fangede ham på... Ja, han har skrevet et 190-siders... 187, tror jeg faktisk, det var præcis. Manifest omkring alt, du ved. Alt hans had og sådan noget. Altså Word-side eller normal-side? 24 år. Og så udover det, så havde han to pistoler, som han havde, så dem havde han tilladt sig til igennem en skydeklub. Ja. Og det, de så fanger ham på, eller det, de vælger så at vælge ham anholdt på, det er, at han sidder på det dark web i håbet på at købe en AR-15. Ja, han skulle lige have en til, ikke? Ja, han skulle lige have et fuldautomatisk våben. Ja, fed, held og lykke. Men det, der så gør det spændende, det er i retssagen, at han melder, at alt det her, det var bare teorier. Det var ikke noget, han tænkte sig at gøre. Nej. Han melder simpelthen ud, at det bare var noget, han legede med tanken om. Men det er også sygt, altså hvis han har to, altså bliver han fanget med de to våben der? Ja, ja, men dem har han så licens til. Dem har han tilladelse til at have. Ja, ja. Så er det en svær situation. Men man fandt af politiet fundet frem til det på det dark net? Jeg tror, de har, det er jo så her på det seneste, men de har jo fulgt ham i lang tid, tror jeg. Jamen, jeg ikke tror, at du han er røget på PET's overvågningsliste. Fordi lang tid siden. Det er noget med, at han har været i sådan et eller andet Reddit-forum, hvor han har lavet cirka 6.000 opslag inden for de sidste to år. Så er man altså også ved at være bindegal, hvis man er så meget på Reddit. Ja, hold kæft. Stop med at poste memes ind på Mark Submitted, bro. Tag den med ro. Tag den med ro, hvis du går over skoleskolen. Ja, men jeg tror, det er det der med PET's, den der internetovervågning, hvor han har lavet nogle lidt vilde udmeldinger, nogle kontroversielle søgninger og noget. Som har flagget ham. Jeg tror vist nok, at han var meget aktiv. Jeg ved ikke, om det var Reddit, men jeg tror, at det var sådan en hjemmeside. Jeg tror, at incel hjemmesiden. Han var sådan en kæmpe incel-mand. Ja, det er rigtigt. Han er erklæret sig. Det var sådan noget kvindehad. Ja, han er erklæret sig som incel, og for dem, der ikke ved, det er, det er sådan noget, hvor man erklærer, at man ikke kan have en relation eller kærlighedsforhold til andre mennesker. Nej, det er involuntært celibat. Så det er ufrivillig celibat. Så det er folk, der ikke kan få sex. Det er folk, der er sure og ingen piger ved kæmpe, ja. Kæmpe incel. Og så blamer de ikke sig selv, og men andre. De blamer kvinder, og de blamer alt rundt omkring dem. Ja. De blamer chats. Ja.
Det bliver spændende at se, hvad den falder ud i. Fordi det er i hvert fald meget få... ikke fucking lang tid på sådan noget. Meget få sager, vi har haft. Breivik kan også lige komme med i retshør igen i dag. Det? Sådan, det er fordi, efter 10 år, så har du ret til at ansøge om prøveløsladelse. Ja. Så den er i gang med nu. Så han starter med at komme ind i retten, og så hejler, og så skriver han med white power på sin trøje, så jeg ved sgu ikke lige... Jamen, han kommer meget lidt ud igen. Nej, det gør han. Og alle i Amerika, de sidder og siger, ej, hvordan kan jeg kun få 15 år, hvad? Hvorfor ikke henrette det nu? Nej, det er, efter 15 år, så beslutter de, nej, han skal lige have nogle flere, og så ind med ham igen. Ja, de finder nok en måde han på... Han kommer aldrig ud. Nej. Men det mener han jo oprigtigt, at han skal have ret til. Jamen, han har en PlayStation 2 med 200 spil. Med 200 spil, så skal han fandme nok få tiden til at gå derinde, mand. Ja. Er det allerede 10 år siden? Tror jeg. Fuck, hvor vildt. Jeg husker, jeg var på... jeg var sommerferie i Sverige, hvilket ikke er Norge, men jeg var stadig derovre. Jeg kan huske, det var sådan meget... Der var fart på campingpladsen, kan jeg love dig for. Ja, det var lige noget lovligt tæt på. Ja. Ej, ikke, det var det. Fysisk var det jo ikke tæt på, men det var stadig ligesom... Nej, det er jo en af... Altså, skoleskud over i USA, det her kan vi ikke relatere til, for det er jo langt væk, og det er jo fordi, de har våben derovre, men lige pludselig et sikkert land som Norge, bliver sgu lige lovligt tæt på. Jeg ved ikke, hvorfor min... I må lige undskylde en gang, hvis der ikke hører noget fiddly hitten med vores mikrofoner, men det er fordi, vi har dem sådan en... det er nogen, vi holder selv. Der bliver fiddly hitlet. Fiddly hitlet. De her arme her, det er sådan, man kan jo lidt høre, når vi lige står og rører lidt ved dem, men det er derfor, vi lige prøver at holde dem så stille som muligt. Så ja. Men altså selvfølgelig så er ideen jo, som dem, der ikke hørte med tidligere, eller jo, det gjorde det, fordi du lytter stadig, men jo, at vi kan tage det her setup med, uanset hvor er vi henne, så kan vi tage setup med, vi kan gøre det for bilen, vi kan gøre det for gaden, vi kan gøre det for... Altså bilen er måske lidt sværere, mindre vi gør det, mens alt er stationært. Der skal jo ikke en, der kører. Det kunne man godt. Ja, så kunne man men det er der nogen, der har lavet podcastformat med, tror jeg, Gulddreng har vist været med i et eller... Hvad fanden er det, der podcast? Der er ham, det er på Podimo-podcasten. Ja, der er også... Viver. Der er også, hvad hedder det, Esben Bjerre, han laver også det der, hvor han kører rundt i, er det samarbejde med Mercedes eller sådan noget? Ja, det havde de. Hvor han kører rundt og snakker med kendisser og sådan noget. Ja, det gjorde de der til at starte med. Ja. Det er sgu også fedt format. Der er lidt poplyd ved de mic-checks. Jamen, det er jo fordi... Det er bare sådan stemmelyder. Jamen, det er også fordi, at jeg er lige så i gang med at finde ud af, hvordan de mic skal være. Det kan også være, at jeg skal have popfilter på eller et eller andet den stil. Men en strøm kan fikse mange ting. Det ser bare ikke så professionelt ned. Nej, men så er det godt en podcast, den der, altså. Jeg tror, hvis man ser på de halvdelen af podcast-sætter i Danmark, de ser sat med grimme ud. Hvad står det her på? Jeg tror, vi er over en time nu. En time og 12. Ja. Må vi gå på. Så begynder vi jo nok også nærmere, så man kan jo runde den af. Jamen, skal vi ikke bare sige, at det er det første afsnit? Jo. Så kan vi se, hvad folk synes. Husk at følge vores Instagram, hvis jeg nåede så langt her i podcasten. Brune op. Brune op. Livet og lande mig. Der kan jeg skrive beskeder, hvis jeg har nogle sjove ting, vi skal snakke om og sådan noget der. Vi har snakket lidt omkring energidrik. Lovgivning, en lille smule... Nej, vi ikke kommer ind på Twitch i dag. Jeg snakker lidt om true crime for rundt omkring. Der er lidt true crime. Ja, ja. Og så vil jeg snakke lidt om nogle sjove historier, som også drenge har haft og sådan noget der. Ja. Men skriv hvad I synes om det. Vi vil gerne høre det. Eventuelt kan I skrive det til privat inde på Instagram. Jeg hedder Jackstyle3730 på Instagram. Mit navn på Instagram, det er Jacob Erko. Og Frederik ABG. ABG. Så find os ind på Instagram også, ellers så er det fælles Instagram, brugende op. Og så håber jeg ned første afsnit. Første pilot her. Yeah. Jeg har faktisk lige til at runde af på os, så har jeg lidt, jeg er lidt ked af det, at du ikke kørte den officielle intro for Broen Op. Den officielle intro? Du sagde, hej, velkommen til Broen Op. Er ikke sådan, går den siger? Broen Op, og derfor sidder vi nu hos Jackstyle. Jamen, vi er nødt til at blive mere rutineret til næste afsnit, det gør man. Nu har vi lige fået waffletøj en gang, vi kan mærke, at vi er allerede ved at miste pusten halvdelen inden. Det er ligesom, når man starter med at løbe jo. Du mister pusten efter 500 meter. Næste gang, der kan løbe en kilometer. Næste gang. Så det er lige med at øve sig, også? Det var første afsnit. Det var meget godt. Jeg ved ikke, om I kunne lide det, men det håber jeg, kunne. Og skud til jer på Twitch, der er med. Vi vil også gerne prøve at lave det her mere videobaseret, så vi skal lave en TikTok også, tror jeg. Vi skal også. Og så skal vi lave en rigtig setup også. Ja. Eller rigtig setup også. Altså kameraet og sådan noget der, det kan vi godt sætte op. Altså i stuen kunne I også være fint. Yeah. Eller bare et setup her, hvor vi har sådan en rundbord. Rundbord kun. Ja. Og så det var du lidt nemmere. Du har stadig min stearinlys. Jeg har stadig en sterillys over i vindueskarmen. Ja. Det gør nok. Men jeg siger tak fordi I så med. Og vi ses næste afsnit. Vi snakkes ude. We snakkes ude. Har du noget at sige, Apple? Nej. Følg mig på. Det gør det fandme fint. Udover hvis der sker en kæmpe tuk-tuk-ulykke. For guds skyld. Vi skal bruge mere tuk-tuk-ulykker. Send os linket på Instagram, så vi når at snakke om det, inden her går det godt. Ja, præcis. Så tager vi alle tuk-tuk-historier, dem tager vi til patent på. Eller ligesom fiskeflæn, hvis der er nogen, der er sådan, måske en brødpaneret kyllingebryst eller sådan noget, så send. Ved at, hvor de bor, 5 meters brød kyllingebryst.